Vi vil påvise brugen af tretrinsreglen gennem et andengradspolynomium. Formlen for et andengradspolynomium er ax i anden plus bx plus c. F mærke af x af andengradspolynomiet er 2ax 0 plus b. Her finder vi funktionstilvæksten, som også kaldes delta y. Forskel i y op, altså funktionsopvæksten. Så vi skal finde forskellen på x0 og minus nabopunktet, som er x0 plus h. Det er så meget, som funktionstilvæksten er vokset fra x0 til x0 plus h. I trin 2 skal vi have udregnet vores differenskvotient, også kaldet sekanthældningen. Dette udregnes ved y-tilvæksten delt med h-tilvæksten. Dette skrives som delta y/h. I trin 3 skal vi finde grænseværdien, også kaldet differentialkvotienten. Dette gøres ved at lade h gå mod 0. Vi vil bevise, at hvis man har funktionen ax i anden plus bx plus c, altså en andengradspolynomium, så vil f mærke x eller den afledte funktion være 2ax plus b. Det første trin i tretrinsreglen er at finde delta y. Delta y er lig med f af x 0 plus h minus f af x 0. Hvis vi sætter x0 plus h ind i f af x for andengradspolynomiet, så får vi a parentes x0 plus h parentes slut, opløftet i anden plus b parentes x0 plus h parentes slut, plus c minus parentes ax0 i anden plus bx0 plus c parentes slut. For at reducere beregningen bruger vi første kvadratsætning til første led. Vi bruger kvadratsætningen til at fjerne parenteserne. Første kvadratsætning lyder: a plus b i anden er lig med a i anden plus b i anden plus 2ab. Det bliver til ax i anden plus ah i anden plus a eller 2axh. Næste leds parenteser ophæves ved at gange b ind i parentesen, så det bliver bx0 plus bh plus c. For at ophæve den sidste parentes ændrer vi fortegnene inde i parentesen, så det bliver til minus ax i anden minus bx minus c. Nu er der en masse led, der går ud med hinanden. Plus ax0 i anden går ud med minus ax0 i anden, og plus bx0 går ud med minus bx0. Plus c går ud med minus c. Beregningen er nu reduceret til ah i anden plus 2ax0h plus bh. I andet trin opstiller vi differenskvotienten, som beregnes ved delta y delt med h. Beregningen kommer til at blive ah i anden plus 2ax 0h plus bh delt med h, da det var delta y, vi beregnede første trin. Vi sætter h ud for en parentes, som så kan forkortes ud med nævneren. Så der kommer til at stå ah plus 2ax0 plus b. I tredje trin opstiller vi differentialkvotienten, som beregnes ved lim h gående mod 0 delta y delt med h. Delta y, som i vores bevis er ah plus 2ax0 plus b, sættes ind i ligningen. Da h går mod 0, bliver h i delta y uendelig småt og skrives derfor som 0. Da a er gange 0, og 0 forsvinder første led. Nu hedder stykket 2ax0 plus b, og dette vil sige, at vi har bevist, at ax2 plus bx plus c differentieret er 2ax0 plus b. Vi vil bevise sætningen for en konstant ganget med en funktion. Sætningen lyder: en konstant ganget med en funktion differentieres ved at lade konstanten stå og differentiere funktionen. Hvis funktionen er differentiabel i x0 og k er en konstant, gælder følgende bevis.
Trin 1 i trinsreglen er delta y eller funktionstilvækst. Dette findes ved at trække et punkt gx0 fra gx0 plus h. Vi sætter k gange fx ind i formlen for delta y og får k gange fx0 plus h minus k gange fx0. Andet trin i tretrinsreglen er delta y delt med h eller differenskvotienten. Da vi udregnede delta y i første trin, lyder beregningen k gange f af x0 plus h minus k gange f af x0 delt med h. K sættes uden for parentesen, da det er en fælles faktor, og k ganges nu med hele brøken. I tredje trin i tretrinsreglen findes grænseværdien ved lim h gående mod 0. Vi skal finde grænseværdien af en beregning med 2 led. Reglen lyder, at man finder grænseværdien for første led og grænseværdien for andet led og ganger de to. Vi finder først grænseværdien for k ved lim h gående mod 0. Da k er en konstant, afhænger den ikke af h og bliver derfor bare k. Lim af f af x0 plus h minus f af x0 bliver f mærke x0, da h går mod 0 og bliver uendeligt småt. Og fordi lim h gående mod 0 af delta y delt med h eksisterer, kalder den for x mærke x0. Vi har nu bevist reglen for en konstant ganget med en funktion.